Hej, mit navn er Parve, og jeg elsker at træne. Det er faktisk en af mine helt store passioner. Jeg har faktisk brugt næsten hver dag af mit liv på det. Altså siden jeg var et lille barn, har jeg startet med at svømme. Som 9-årig begyndte jeg efter at spille basket, og nu er jeg så rykket videre til en af mine helt store passioner, fitness. Jeg elsker alt ved træning. Jeg elsker at køre pull-ups. Jeg elsker dødløfte. Noget mit maksimum i det. Jeg ramte en 140 kilo i dødløft, og jeg var så stolt af det. Jeg glemmer det aldrig. Jeg bænkede også her forleden. Endnu en gang, der nåede jeg også mit maksimum. Et af mit mest stolte øjeblik. Jeg ramte 60 cifre. Jeg bænkede 100 kilo. 100 fucking kilo. Troede aldrig, at jeg skulle ramme det. Jeg var faktisk virkelig dedikeret til det her lort. Og ja, jeg var virkelig dedikeret, og jeg elskede bare, hvor meget styrke og hvor mange gains jeg havde fået på den tid, jeg har trænet. Ja, det er noget, jeg elsker, eller det var noget, jeg elskede. Men ja, en dag gik det bare galt. Her forleden faktisk. Min mor mente, at jeg har brugt alt for meget tid på det her. Jeg kunne bruge tiden på noget mere fornuftigt, såsom lektier. Og da jeg så var uenig med hende, der gik det bare galt. Det var ikke mere et valg, hun gav mig, det var en ordre. Træning, jeg var træner for sidste kapitel i mit liv. Ja, nu står jeg bare her og kigger, løber min sidste løbetur og prøver at få renset tankerne. Fuck kosttilskud, man. Det betyder så heller ikke en skid mere. Fuck det her, fuck min mor, fuck hendes mening. Gider ikke det her mere, det er ikke det værd mere. Fuck alt, man. Vi tager på McDonald's, man. Fuck det, jeg spiser bare, gider ikke mere. Min mor har alligevel ikke noget imod, jeg bare spiser mig fed nu. Gider ikke det her, man. Jeg spiser mig bare fed, fuck det hele. Hvis hun vil have... Hvis det hun vil have, der skal blive af mit liv, så er det vel bare det.